Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi simpelthen til at overnatte i et supermarked en gang til. Men jeg vil egentlig bare gerne sige tak for, at vi nemlig har hittet 40 subs. Actually 42. Det var i hvert fald sidst jeg tjekkede. Og det er sindssygt. Vores sidste video, det har 60 visninger. Så det betyder, at I gerne vil have det. Og nu kan jeg faktisk lige prøve at se, om jeg kan få kommentarer på, så I kan request et game fra Roblox. Ja. Okay, jeg vil prøve at gøre noget. Prøv at se her. Vi har fået en pool. Ikke sådan en pool, hvor du har gået ned i jorden, men sådan en, der er lavet sådan plastik og sådan noget, som vi har sat derude. Hvis jeg ikke overlever over 3 dage, som jeg gjorde sidste gang, så er det til, at jeg skal springe ind i den. Ja. Glitch. Jeg vil se glitch. Bang, så glitcher det. Det er så weird. Så vi går igen. Strategi. Lommelygten. Katana til at flække dem. Og jeg så ikke, der var en Bloxicole her. Det ved jeg ikke, om der var sidste gang. Det tror jeg ikke, der var. Hvis der er, så kan I få det her på skærmen. Så tager vi en burger. Det der var problemet, det var, at jeg sådan rykkede boksen hele tiden. Det var ret dumt. Så jeg startede hele vejen fra at gå tilbage til lobbyen og alt muligt. Så det var lidt... jeg troede lige, det blev nat i går. Jeg er klar. Se lige det. She was a fairy. Ja. Bar. Sådan der. Jeg synes, vi kan stå der. Så vi bare came ind til natten. Alle sammen. Nej, det gider vi ikke. Det er så kedeligt. Vi skal have en shelf. By the way. Nej, det kan vi ikke nu. Lad os egentlig bare gå tilbage. Hvorfor have en shelf? Monkey Kong. Lad os gøre det. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg føler at ærligt det bliver sådan scary når det er net. Men lad os se, hvor Skataren er klar. Trykker 1, user vi den. User, og så går vi på 2 medier, ikke 3. Jeg er ikke bange for at bruge mit lækre sværd. Jeg var sådan allerede. Hvis egentlig jeg går i stykker. Jesus. Oh my god. Jeg er glad for, at man ikke kan se min feed. Ikke nogen feed pics. Remember. Det må man få en request eller sådan noget. Og klar, skal vi lave noget ASMR? Det går det sidste gang. Skal vi lave noget ASMR? Boy, if you don't get... Treat me like white tea. Don't get me dirty. Bumble me. Stop the cap. Stop the cap. Ladies and gentlemen. 79 visninger. 13 likes. 49 subscribers. Hører I det? Ham her det gold. Kom lige her, lille. Hvordan? Se her. Kan du se det? Nervestigerne. Ja, det var ikke rigtig dansk, men det er nervestigerne. Jeg rullede sådan min mus hjul her. Jeg rullede den frem og tilbage, så finder ud af, at jeg kan tage boksen længere og længere frem. Hvad lever vi i? Hvad lever vi i? Prøv at se. Nu ruller jeg den tilbage. Technology, little. Technology. Sådan der. Så skal vi bare have vores shelf. Kom her, shelfine. Nej, chat, I might be cooked. Nej. Jeg går ud så. Så går jeg ud, bro. Jeg gør det. Jeg er ligeglad, men jeg skal have det her. Jeg håber ikke, han ser mig. Der er no way. Hvordan ser han mig ikke? Run! Run for your life. Don't run with a knife also. Jeg kan ikke tage den op, kan jeg ikke? Hallo? Okay. Jeg skal bare overleve. Han under mig igen. Hey! Hey! Hey, if you break that thing, you idiot.
Hey! Kvickert! Placing that thing right there. Okay, hvorfor går mit health virkelig så hurtigt? Hey, du skal ikke være den der same person, du var før. Hey! Jeg kan godt lide rundt sige ret sådan af netten. Din goofy worker! Literally! Goofy worker. Wow! De der Big Joes giver meget. Jeg prøver bare at finde de der Big Joes igen. Jeg kan ikke lide. Prøv at se, hvor lidt den her giver. Prøv at se. Bare den giver 20. Den anden gav 40. Den går 40. You got a shelf right here. We can play something here. This is freaking genius. There, my light is working now. Hello, Goofy. Night 3. Chat. Are we cooking? Har jeg talt engelsk hele den tid? Det er ikke. Det er nat 3. Vi er så tæt på. Det er nat 3. Vi er tæt på at hæve vores skole. Ved du hvad? På grund af, at vi næsten har fået 50 subscribers, så tror jeg faktisk bare, jeg hopper i. Jeg ved godt, klokken den er sådan 21:43. Jeg skal også i bed. Jeg hopper i. Sådan jeg gør det for jer. Jeg hopper i. Jeg tror, jeg hopper i. Så det vi gjorde i sidste video, det kommer nu, og jeg tror, jeg ventede på det. Så her kommer ASMR. Kan de ikke dufte mig mere? Kan de ikke sniffe mig? Oj! Oh! Goofy, I'm jumping in. Goofy. Okay, guys. So, good night. Toes tight. Don't let the mosquitoes bite. Yeah, I'm jumping in.